Jeg vil fortælle, hvordan termisk det er opbygget. Vi har selvfølgelig linsens størrelse. Jo større linsen er, jo længere kan man måle. Den kan også bedre vise et lille objekt på kort afstand, hvis det er med en stor linse. Inden bag linsen, der har man den, der hedder thermal resolution, eller termisk opløsning. Den bliver målt i nogle tal. Man har for eksempel 256, 384 og 640. Jo større tallene er, jo bedre er den til at opfange den varme, der er, og transportere den ned mod sensorerne og til sidst ud på skærmen. Det vil sige, at jo større thermal resolution der er, jo bedre billede får man på skærmen. Bag ved den her thermal resolution, der har man noget software, der er med til at gøre billedet endnu skarpere. Og det er så det, som vi så ser på billedet, eller ud på skærmen. Jeg kunne godt tænke mig at vise jer, hvordan den ser ud indvendigt. Og det er selvfølgelig ikke noget, I skal prøve at gøre derhjemme. Og sådan her ser den simpelthen ud, hvor vi har linsen. Vi har det her med thermal resolution. Vi har sensorerne og de her ting ned igennem her. Og til sidst har vi det så ude på skærmen. Så det er sådan, den er bygget op.